Det virker ikke. Hvad kloger du på? What the fuck? Nå, no. Nå, no, no. Prøv at se, hvad... Hvad laver vi nu? What the fuck? Det røde ø-mærke kom til verden i december 1969. Året efter kom det første mærket produkter på hylderne i 2015. Ja, det er 25 år siden. Ej, fuck, det er 25 år, Tristan. Og det skal fejres de 25 år med røvmærket, vil blive markeret med bullerop. Hvad laver vi så nu, Tristan? Hvor er det, når de slår? Tristan, hvad laver vi nu? Jeg leder efter en til Niklas, som slår. Han leder efter Internet Roblox, a.k.a. Minecraft, a.k.a. Det er... Dorsa 2, a.k.a. Google Chrome, det er meget bedre. Men hvis ikke vi ved, hvor vi er, så er vi til... Nej. Nej, hey, du ødelægger. Jeg tror ikke, jeg har læst særlig godt igennem det der med Maltodix. Vi har kun set, at Maltodix teen. Her, perfecto! Er en ring. What? YouTube? Vi skal ikke gå på YouTube. Hvem siger det? Vi skal jo sidde og se Minecraft-videoer. Okay. Af en elefant, der hedder Rudolf. Der! Så er vi tilbage efter... Øj, en lille dinosaur. Hvad er det? Hey, Tristan, så er vi tilbage efter 9 timer, ikke også? Hvad er det her? Det er en dinosaur. Hey, jeg ved godt, hvad det er, man spiller det her. Okay, nu skal du lige se. What? Hey. Du skal... Hop! Det er faktisk ret sejt. Jeg kan ikke se! What the f***? Hey, Tristan er død! Og hvad blev det? 150 point. Nå, jeg kan da helt sikkert slå den. Hey, kan du lige finde den på skærmen så? Okay. Ej, hvad skal... Du skal ikke finde på mig, okay? Okay. Ja, så ja. Du har... Jeg kender godt det at spille det så. Du har... Vi laver overhovedet ikke vores mærke den der gang. Nej, det er faktisk et ret sejt spil. Hey, Tristan, jeg fik... Ja, min artiste fik 10. Jeg fik sjovt nok lige 149 faktisk, og du fik 150. Jamen, det er derfor, det er stadig hvad? Ved du hvad? Vi skal ikke lave pandekager. Ved du hvad? Vi skal kraftede med hjemmet. Ja. Vi skal hjem til Portugal, hvor vi stammer fra, ikke også? Jeg har faktisk smadret i Portugal. Gud, er du røv. Men det var et sjovt spil. Hvad kan du spille? Farvel med jeres seere. Vi skal til... Nå, Tristan. Hvad er vi så nu? R-E-T-R. Det er bare simpelthen så smukt. Altså det er bare... Det er... Frederiksberg. Ja, det er Frederiksberg. Nå, det er så her går til FDF. Altså hvis... Det er ikke her, vi går til FDF. Ja, det er her, jeg går, ikke dig. Ja. It's gone now, moved on now. Well then again, it didn't have a chance to last. No, a chance to last. Now it's a long and long road. It's a long and long road. And you know
godt, hvad det er, man spiller det der. Okay, nu skal du lige se.